til fru Stil. Nu kommer der en dobbelt præsentationspørg fra Biodisurs, så jeg overlader lige den ene mikrofon til jer. Værsgo. Hej. Det er først lige begyndt. Det ruller allerede. Jamen, vi er i gang. Vi er Biodisurs. Vi har lavet et projekt, som ikke er i Aarhus, men den er over i den anden Aarhus, den der er på den anden side af Storebælt. København. København. Og det er et center, der hedder Dennis Design Center. Ja, det vi vil med Dennis Design Center, det er, at, hvordan kan vi bryde isen, så vi kan komme ind og spise æggemad med dem, som definerer design, er med til at bestemme, hvordan skal det processen være, hvordan skal det afvikles, hvordan skal det komme ud til forbrugeren. Som det her. Essensen med Dennis Design Center, det er, at det her arbejder håndværkeren og designeren sammen på lige fod med borgeren, brugeren, der kommer forbi på fortorvet og har lyst til noget design i deres byrum. Så det var det, der foregik i København i 2 uger. Ja. Det så sådan her ud. Det var på Prags Boulevard. Prags Boulevard, som ligger på Amager, så hvis man ser det fra venstre, det billede er lidt udtydeligt, så vi vil lave meget billedtydeligt. Venstre har vi værkstedet, i midten har vi designerne. Over til højre der, kan I ikke rigtig se det, der har vi en formidling, en café, en udstilling. Designcenter fungerer på den her måde. Du kommer forbi, i stedet for at sidde i kontor med Rhino, flotte renderingsprogrammer, flotte møbler, flotte sekretærer. Så laver du en lille flot håndskitse, som du går ned på streeten, gaden, og kommer forbi et center. Center har forskellige værktøjer, forskellige materialer, og med de her materialer kan du prototype på, hvordan et eksempelvis et pigepessoir vil fungere. Blev det testet i løbet af Dennis Design Center, mens vi var på Prags Boulevard. Succesfuldt. Et pigepessoir produceret af piger, til piger, til tis. Piger. Til tis. Til gaden. Streeten. Ja. Gaden. Noget man også kan gøre i Dennis Design Center, det er for eksempel at tagge byen med tage. Et tag, det vil sige, har du et sted i din daglige gang, hvor det regner, jamen så går du ud og tagger med et tag, så har du et læg. Og det er jo noget, som man godt kan bruge i specielt Danmark. Ligesom med bænke, den kan man også bruge flere af. Der blev sat virkelig mange bænke ud under Dennis Design Center rundt omkring i byen, som blev taget videre ud og rundt af byens borgere. Men det, der skete med de her bænke, det var, at de fik sådan et godt renommé, at inden for Dansk Design Center hørte de om det, og de ville synes, det var en rigtig god idé, og inviterede Dennis Design Center til at udstille på Dennis Design Week. Aha, det er da pissegodt. Vi var sådan helt, yes, nu er det allerede lykkedes. Vi sidder og næsten og spiser smørbrød med Dansk Design. Vi skal med på Design Week. Så vi fik virkelig skubbet grænserne på, hvad det egentlig er, vi kan gøre med design, og det er sådan igen rigtig godt, at de fik det sat på benene. Vi begyndte at snakke om, at vi skal til at sætte det her skur op, vi skal fortælle om, vi skal have containerne med, vi skal have det hele med, vi skal have bla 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 bla. Hele Detours, hele det der Dennis Design Center rykker ind på Dennis Design Week. Ja. Vi fik også lavet tall bikes. Også? Ja. Under Dennis. Og de er virkelig spændende at cykle på, fordi man cykler sådan helt højt oppe og skal sådan koncentrere sig om og ikke at cykle hurtigere end lyskrydsene passer, fordi ellers så vælter du. De bliver også inviteret ind på Dansk Design Center. Ja. Så en rigtig god finale på et rigtig lækkert projekt over 14 dage på Prags Boulevard, som handlede om netop det her møde mellem designeren, håndværker og brugeren, forbrugeren. Så det havde sådan flot visuel side, rigtig opløftende. Yes, vi fik banket hul til hele det der sådan elfenbens palads. Men hvad sker der? Så kommer vi hjem til Aarhus, og så ligger der et surt brev i vores indbakke fra Dansk Design Center. Gylle, gylle, gylle. De vil have os til at stoppe med at bruge navnet Dennis,
De mener, det ligger for tæt op et dansk designcenter, når man udtaler det på engelsk. Og specielt kunne de ikke lide, at vi forkortede til DDC. Så det, der rent faktisk sker, det er på 3. sal i H.C. Andersens Boulevard, sidder der en kurator, elsker Danish Design Center. På 2. sal, eller hvad, 1. sal, sidder der en økonomichef, en rettighedsforkæmper, og afkuraterer Danish Design Center. Nå. Men, så vi blev censureret på Design Week, men havde stadig brug for at komme med, fordi det er jo en fantastisk platform at blive inviteret med på. Så vi fandt ud af sammen med kuratoren, at vi kunne jo kalde det Free Danish Furniture, og så lave sådan en udstilling af de forskellige møbler, vi har haft med. Men det stoppede ikke her. Vi hængte de her folk ude i pressen, kørte alt det maskineri, alt det netværk, vi havde, fik vi fyret op i en dejlig artikel, den eneste artikel, der blev skrevet under designugen i København. I de danske medier. I de danske medier fik vi simpelthen sparket hul, eller et eller andet, ind i det her. Og de havde, de havde jo givet os 2 uger til at eliminere det fra jordens overflade, men vi tog i stedet til Holland med et andet projekt, til noget, der hedder Hytten Festival i Sydholland. Og så lavede vi lige en fabrik, og så lavede vi en pop-up Danish Design Center i nogle timer. Der var en stor succes. Så, men så skete der det, det sidste uge, det her. I kan selv læse Statens Kunstfond. Det var de turs har med andre ord. Både begreb og bla bla bla. Om design og leveret med Danish Design Center ud over det folkelige og det stedet fornøjelige et tankevækkende spark i til dansk design. Så nu har vi både været inde og spise æggemad med de her folk, der bestemmer dansk design. Ja. Vi har fået 50. Jeg kan ikke engang se nullerne. Altså, der er 50.000. Opsætning til det her, ikke? Nå, men i hvert fald, så fik vi 50.000 kroner af dansk design. Nej, af Statens Kunstfond. Statens Kunstfond. Til at fortsætte med at lave Danish Design, så et eller andet sted i fremtiden, så møder I det. Igen. Måske Aarhus har lyst til at have et designcenter.